en svensk praktikant, der hed Eva, som spurgte, om jeg havde læst den her svenske roman, der hed Lad mig synge dig mine sange på svensk. Og den havde jeg ikke hørt om, og den havde jeg ikke læst. Så min praktikant, hun tog Linda Olsens første bog med til mig. Så læste jeg, og så var jeg fuldstændig forelsket. Fuldstændig. Linda Olsens to første bøger var først havde udgivet på New Zealand og i USA, og sidenhen i Sverige. Og efter det er de udkommet i resten af verden. Og jeg troede selvfølgelig, at den var allerede solgt til Danmark, og det var sikkert Gyldendal, der havde købt den, eller et andet stort dansk forlag. Men fik at vide, at den var ikke solgt til Danmark. Så jeg skyndte mig at købe rettighederne til de to første af Linda Olsens bøger. Så blev den udgivet på dansk, og blev kåret til årets bedste bog af Politikken. Og gik sådan. Den solgte fint, men den solgte rimelig langsomt. Og så blev den månedens bog i Gyldendals bogklub. Altså jeg vidste, da jeg læste den første gang, så vidste jeg, at det var en bestseller, og jeg vidste, at den havde solgt på det tidspunkt over 300.000 eksemplarer i Sverige. Den har solgt over 200.000 eksemplarer i Norge, og den har solgt rigtig, rigtig meget. Den har oversat til 26 sprog. Så jeg vidste, at den havde en bestseller. Men man kan ikke være sikker på, at det danske publikum vil modtage den som en bestseller, eller vil gøre den til en bestseller. Men det blev den. Jeg var ret sikker, og jeg fik ret. Jamen Linda Olsen, hun er sin egen. Hun er ligeglad med, at der er en kæmpe krimibølge, der bare drøner derudad, og alle krimi, eller bestsellerlisterne er fyldt med krimiforfattere og krimier. Det er Linda Olsen, det er hun ligeglad med, så hun gør næsten det modsatte. Hun skriver helt stille, stille, stille historier. Linda Olsen, hun skriver for både mænd og kvinder. Der er ingen tvivl om, at hun har mange kvindelige læsere, men det er fordi, at den typiske læser er en kvinde. Men Linda Olsen skriver også til mænd, og jeg har hørt rigtig mange mænd, der har læst hendes romaner, som elsker dem. Jeg ved ikke, om de elsker dem på samme måde, som kvinder gør, men der er helt sikkert rigtig meget, også for mænd. Jeg kan godt personligt genkende Linda Olsens ensomhed, og jeg kan også genkende hendes sorg. Hun skriver i alle hendes bøger, der er rigtig meget sorg. Sorg over tabte mænd og tabte børn og døde børn og døde mænd. Så der er meget sorg. Måske er det også sorg, der har skabt ensomhed. Altså ensomheden fylder rigtig meget i Linda Olsens univers, og det kan være, at det er en ensomhed, der er mange mennesker, der har i sig i dag, i vores samfund i dag. En ensomhed efter at blive omfavnet, altså efter at blive favnet af et andet menneske. Og det behøver ikke at være en kæreste, eller en mand, eller en kvinde, alt efter hvem man er, men favnet og holdt op og varmet. Og det bliver en meget
langsomt. Altså, det bliver det meget rørende. Det er meget forsigtigt, og det er meget, meget stort. Altså, det er sådan, med få midler formår hun at skrive om en stor kærlighed og en stor varme. Der er jo ingen tvivl om, at med de sindssygt høje, fantastiske salgstal, hun har og udgivet i 26 lande, at hun virkelig kan noget, vi skal tage seriøst. Hun kan virkelig noget, som ikke alle forfattere kan, og som måske 1% af alle forfattere kan, det Linda Olsen, hun kan. Men jeg tror, det er svært at gribe det. Jeg tror, det er rigtig svært at gribe. Jeg tror, det er svært at forklare på en linje, hvad det er, Linda, hun kan. Hun kan røre os, og hun kan gribe os, hun kan gribe fast af vores hjerter, og så kan hun holde vores hjerter, indtil man har læst sidste side. Og så når man skal genfortælle eller tale om hendes bøger bagefter, så bliver hjertet grebet igen. Altså, jeg mærker også, når jeg sidder og snakker nu, og genkender det, når jeg er blevet interviewet før om hendes bøger, hvordan jeg genkender, hvordan det var at læse romanerne, hvordan jeg bliver grebet om hjertet og bare græder, fordi jeg bliver så rørt, og man græder selvfølgelig også, fordi man genkender noget inde i sig selv. Man genkender en smerte, eller en kærlighed, eller noget uforløst, noget man aldrig har fået sagt højt, noget man gerne vil sige højt. Så der er en genkendelse, som er meget vigtig og magisk.